70? Bare 300. Plus moms. 70 plus... Nej, 32. Cute! Hej. What? Ja, det var ikke mig. Det er 32, du ville sige. Det var ikke det, jeg kom også. Der er noget galt med jeres rullefelt. Har I ikke stillet til vejret, eller hvad? Okay, hvad får jeg, hvis jeg kan løbe til grillen med røven? Så får du 22 kroner. Det kan han ikke. Nej, det kan jeg sgu ikke. Nej, det kan jeg ikke. Du spiller mig en tur nu. Ej, jeg må lige prøve. Nej, nej, det kan jeg ikke løfte den med benene. Ah, det så det. Jeg må lige prøve uden den her. Det kan han ikke. Jo, kan du sgu godt det der. Det kan ikke være så svært, Jesper. Jeg tager mig håndtaget længere op. Det kan han ikke. Det kan man godt. Kom så. Nej, jo, jeg må godt hjælpe lidt med fingrene. Nej, kom så. Kom så. Nej. Det kan han ikke. Kom nu. Jeg må give op. Og så fik jeg tørt røv. Der er i hvert fald ikke nogen, der kommer og tager med håndtaget lige nu. Og det kan vi ikke gøre. Ej, man lugter sgu sur røv.